dag skal vi spille 6 B-stickings i 3 forskellige underdelinger. Hejsa! De her 6 B-stickings er rigtig, rigtig sjove, og de er nemme at spille rundt. I dag skal vi prøve at gøre det i 3 forskellige underdelinger. Vi starter med 16 del, vi tager 6 toler, og vi tager dem op i 32 dele. Lad os prøve at se på det en gang. Så her er den første øvelse. I kan se, det er højre hånd, venstre hånd, dobbelt højre, dobbelt venstre. Og det kommer sådan set bare 2 gange, så har vi det i 3 16-delsgrupper. Det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Den næste spiller vi det som 6 toler, og det har vi allerede øvet en masse. Den siger 1, 2, 3, 4. Og den sidste spiller vi det som 32 dele. Det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. Så nu kommer det sjove. Nu tager vi de her 3 forskellige øvelser og sætter dem sammen til en lang øvelse, hvor vi spiller dem rundt på den her øveplade, som har 4 forskellige zoner. Der er ligesom en mellemtone, så er der en høj pitch, lidt lavere og helt dyb. Og så videre. Lad os prøve at gøre det en gang. Jeg prøver at spille hver øvelse igennem 2 gange, startende med 16 delene. Vi prøver. 1, 2, 3, 4. Lad os prøve lidt hurtigere. 1, 2, 3, 4.
Det var dagens øvelse. PDF-filen, den ligger her nede i Dropboxen. Connect med mig inde på de her sådan, forskellige social media. Skriv gerne en kommentar. Fang mig på nogle af mine livestreams inde på Facebook. Ha' en rigtig god dag. Vi ses næste gang. Hejsa.